Man kan jo godt, altså der er jo meget større, der er en spildflade her, ikke? Mm. Så det kunne godt være, at man kunne lave et eller andet, men det er selvfølgelig det der med, hvor langt den kan gå ind. Om det kan jo gå lige så langt ind som det her, det kan man jo Ja, regne. det er rigtigt. Så kan jeg jo måle ned bare her, at på det her firkant. Og så også ud, hvor langt den ligesom må gå ud. Ja. Og ned, ikke? Så har du dine mål. Ja. Klik. Godt. Så sender jeg det Så ind. kommer man ind til hjemmesiden. Ja. Og det er jo heroppe. Ja. Så kunne jeg godt tænke mig at se, hvad de har af automatiske forslag. Ja. Så kommer du herhen. Og så er scenariet. Ja. Så indtaster du nogle forskellige ting. Hvad for noget materiale, for eksempel, du vil have det af. Skal laves af. Så trykker jeg metal. Og så trykker jeg 500 kroner. Yes. Og den skal være enkel.